Jeg er fucking sur i dag, jeg er fucking sur i dag, og den her video, den handler ikke om nogen fucking bandemedlemmer eller nogen. Den her video, den handler om de fucking dumme pakker imamer, fucking beduiner. Den næste fucking imam, der siger i medierne, at han vil have stening, jeg kommer og stener ham. Den næste fucking salafist, der siger i medierne, han vil have piskeslag, jeg kommer og pisker ham. Den næste imam, der siger i medierne, at han vil have halshugning, jeg kommer og snitter lidt i halsen på ham. Så skal vi se, hvor meget fucking halshugning I gerne vil have. Fucking beduiner. Hvis I siger noget, som er skadeligt for muslimer i Danmark, og I prøver at lege imamer, jeg åbner røven på jer, fucking munafiqin. Abu Bilal, du er en fucking hund, man. Du ender i Jahannam, hvis du ikke ender i Saqar. Og ham der, den anden fucking Osama fra Kremhøj Moskeen, jeg kommer fucking og rækker jer i skægget, man. Fucking salafister, vil I gerne have sharia? Jeg giver jer sharia, man.